Jeg hedder Jeppe Lauritsen, og jeg laver musik under navnet Revolver. Jeg laver sådan meget, det er vel elektronisk musik, men frembragt på analoge instrumenter hovedsageligt. Jeg har været ude og optage en masse lyde af togene, der kører forbi og så videre. Der er en masse sådan signallyde, der er i de her togvogne, og det har jeg fået ind. Det er jo meget ting, der kommer hurtigt forbi, og hvis man sådan kigger på de der betonrør, det kører i, så er der sådan en masse små prikker og sådan noget. Så der er sådan en lyde tilpasset de ting, man ligesom kører forbi, så man kan sidde og i hvert fald i staver over. Jeg håber, at publikum kan lide det, fordi jeg har lavet et sæt, som jeg synes udforsker en masse lyde. Men jeg synes, at konceptet er rigtig sjovt, og jeg synes, det er rigtig fedt, at vi som musikere får lov til at prøve at arbejde på andre måder, end vi gør. Og det har været en rigtig god udfordring for mig. Det gik fantastisk. Jeg havde systemer, der crackede ned i lørdags og i fredags, og der var ingen problemer. Og folk var så meget med, så det var mega vildt. Specielt når man kunne mærke, at toget stod og hoppede, og ja, det var en fantastisk oplevelse.